kan vi se, hvor meget vind der er, om vi kan gå ind med sejlene op. Men ellers så finder vi også ud af det. Nej. Nej, det er anden gang. Det er en træningsaften for vores bådelag, hvor vi sørger for, at alle kommer til at kende skibet. Er fortrolig med at sætte sejl, og fortrolig med, hvordan opfører sig, når vi skal vende. Sejler ind i farvand, hvor der er afmærkninger og så videre. Men det, der er vigtigt, det er, at alle kender deres plads og er fortrolige med, hvad for noget torværk skal der hales i, når der bliver givet kommandoer. Dem har vi nogle stykker af her om foråret især, fordi der kommer altid nogle nye medlemmer i bådlaget. Så dem, der har været med før, de er jo gode til at lære fra sig. Og det er gået rigtig fint i aften. Vi har taget nogle vendinger, og det fungerer flot. Så det er meget fortrøstningsfuldt. Så har vi en lille ekstra opgave i aften. Der vil vi øve mand over bord. Og i aften har vi fået lov til at affyre nogle af vores nøblus, som var datoen er udløbet. Der har vi spurgt på rette sted, og det er i orden her mellem 19 og 20. Der må vi godt affyre nogle nøblus. Egentlig skulle vi jo øve det med sejl, men i dag gør vi det med for motor. Men igen, det er igen vigtigt, at når vi er offshore, at alle kender deres rolle. Det vil sige, at der står en rorgænger. Han har lavet en slags lægtrulle, så der vil altid være en, der er klar. Hvis der bliver råbt mand over bord, så er der en, der sørger for at få smidt signalbus over bord, eventuelt redningskrans, og holder fokus på personen, så det hele tiden har en pejling på, hvor er personen henne, mens resten af besætningen gør klar til at få vendt skibet og få manden ombord. Og senere, når vi kommer ind i havnen, så prøver vi også igen, når vi lægger til, og lave nogle manøvrer, så alle er klar over, hvad skal der foregå, hvad er det for trosser, der skal i land, og hvem er der? Der er kun en, der giver kommando, det er skiberen, og ikke noget med at begynde at lave noget på eget initiativ, og for guds skyld aldrig nogensinde tage fra med arme og ben, når vi lægger til. For det er trods alt ikke et lille lystfartøj på 2,5 tons. Det er, der er mange kræfter på spil, når vi sejler i det her skib. Både med sejler og når vi lægger til. Den blev en lille smule våd her. Nå nok. Hvem er det, der har smidt i land? Nej, det går ikke. Og se Jakob ligge dernede. Det går ikke, Jakob. I dag det sejler fantastisk. Den er jo bygget som 12-krydsjagt, og den skulle jo kunne fange 20-knægtene, og det kan den. Det har den også kunnet, fordi den er bygget til at sejle stærkt. Så det er et fantastisk sødygtigt skib og meget manøverdygtigt skib. Så det er en fornøjelse at sejle i det, selvom det nu er 120 år siden, den lå i vandet første gang. Det har de gjort godt.